Nu har vi været en tur rundt i skoven herude, og vi har fundet lidt forskellige svamp. Vi vil lige sådan kort gennemgå dem lidt. Som jeg før fortalte om herude, så har vi sådan overordnet tre forskellige slags svampe. Vi har lamelsvampene. Nu det her, det ligner den, man kender som fluesvampen. Det er det ikke helt. Den mangler de hvide pletter, og den er anderledes. Det er en skørhat af en slags, men det er stadig en lamelsvamp. Man kan tydeligt se lamellerne nedenunder herude. Nu er det her et halvrådent eksemplar. Vi har en anden en her, lidt mindre en. Der kan man tydeligt se lamellerne lige så fint hernede under. Den her, den hedder lille giftskørhat. Den er ikke giftig, men den har en meget, meget ubehagelig, stærk smag. Den har vi ikke tænkt os at spise. Men lamelsvamp har vi en anden hårde. Fundet en rørhat her. Nu er den her. Den er ved at være halvrøden, og den har vi ikke tænkt os at spise. Men I kan se her, der kan man tydeligt se rørene, der er herinde. Og rigtig, rigtig mange af rørhattene kan vi spise. Der er et par enkelte stykker, som er nogle røde nogen, forholdsvis røde i det, som man ikke kan. Vi har lidt forskelligt her. Herover har vi en, der hedder en lærkerørhat. Den er forholdsvis slimet, og rørene hernede under er heller ikke sådan lækre at spise. Den har ikke ret meget smag. Man kan bruge den som lidt fyld i sin svampestuning. Så skal man have toppen af den herop skinnet af. Man kan se, det er ikke voldsomt nemt at få det af, men det kan man få pillet af med en del arbejde. Og fjerne rørene herinde under også. Så er der et lille bitte stykke svamp tilbage. Jeg har brugt den en gang imellem min svampestuning. Den er ikke fantastisk til det. Brunstokket rørhat, som vi har nogle stykker af her, blåner lidt ind i, når man rører ved dem. Udmærket spise svamp. Vi har fundet en birkerørhat. Den her, den er forholdsvis blød. Lidt insektæt herinde i også. I kan se, der er nogle forskellige steder herinde i. Svamp, der er så blød som den her, er ikke egnet til at spise. Men birkerørhatten i sig selv kan godt spises. Vi har fundet en enkelt Karl Johan herovre også. Så se, nu skærer vi den op her. Og den er fuldstændig gennemhullet. Man kan godt mærke på den, at den er en lille smule blød. Den kunne vi godt have spist, hvis den ikke havde været fuldstændig et. Der er et par tusind biler, der har hygget sig herinde. Den kommer vi heller ikke til at spise. Har vi de gule hover, kantarellerne. Vi kigger på undersiden af dem. Selvfølgelig kender dem på farven og ser også lidt på formen. Vi prøver at lægge mærke til, at lamellerne hernede er ikke lameller på samme måde, men er nærmere åre, der deler sig herudaf. Og er et rigtig, rigtig godt kendetegn på det. Det her, det er almindelig kantarell. Vi har også den, der hedder trækkantarell, der gør ovne det samme på. Det er også en fortællig spisesvamp. Nu skal jeg lige se, om jeg fik den med. Jeg har lidt ekstra ned i posen hernede. Fordi vi har også ude i skoven, den vi kalder for orangekantarell. Lige udenbart, når man kigger på den, så ligner den. Den er tyndstokket. Den er mere blød og slatten. Den smager ikke rigtig af noget. Den er ikke... er ikke god eller voldsomt egnet til at spise eller noget. Det er ikke fordi den er giftig, men den har ikke nogen smag i sig, og dem kan man. Det er det, man ligesom kan forveksle den almindelige kantarell med, og den står også herude. Jeg efterlader dem. Jeg har ikke nogen grund til at spise dem, men hvis I kigger godt på dem, så har den lamellerne i stedet for årene, og det er en måde, vi kender dem på også. Men den næste måneds tid, der er der svampe ude i skoven herude nu, så det er bare at give den gas. Og hvis I finder noget herude, jamen I er velkommen til at sende et billede til mig af det. Sådan et bord, som det, jeg har legnet op her med forskellige svampe, det har jeg ikke mulighed for på et billede at sige. Men hvis I sender et billede af noget, der ligner en håndfuld kantareller, jamen så kan jeg godt vurdere dem. Og ellers så vil jeg anbefale at købe en svampebog. Men held og lykke med det herude.